Jeg er redaktionschef, så mit job er at sørge for, at den vare, der ligesom er bestilt fra broadcasterne, den bliver leveret. Det vil sige, at jeg har det endelige ansvar for, at programmet bliver gennemført i alle dets faser, og det er fra research, casting, stå for planlægning af optagelser og sørge for, at i det hele taget, at min redaktion løser de opgaver, der skal til for, at programmet bliver så godt som muligt. Jeg har valgt at arbejde her, fordi det startede sådan meget tilfældigt. Sådan gør det jo tit i den her branche, men man kender nogen, som gør, at man kommer til at arbejde her. Så jeg kendte ikke så godt firmaet, da jeg startede her. Men jeg er meget glad for at være her, og stolt over mange af de ting, vi laver. Langt de fleste. Jeg synes, det er et godt sted at være. Jeg har arbejdet her i 5-6 år. Jeg kan ikke engang huske det. Mange år efterhånden. We're 1,000 miles from comfort. We have traveled land and sea. Mit job som producent her på koncernen, det går ud på, at jeg primært sidder i udviklingsafdelingen og udvikler programmer og prøver at sælge programmer ind til broadcasterne. Jeg er rigtig meget i kontakt med redaktørerne om, hvad de har brug for og hvad for nogle programmer de gerne vil have på fladen. Men hvis jeg har en produktion, som er under afvikling, så er det mig, der er med til at sætte holdet. Det er mig, der skal sørge for, at vi tjener penge på det, og det er mig, der skal sørge for, at programmerne er skruet sammen på en måde, sådan så det er noget indhold, vi kan være bekendt at levere til vores kunder. Jeg arbejder her på koncernen. Det har jeg gjort i 5 måneder, tror jeg. Og grunden til, at jeg skiftede hertil, det var dels fordi, jeg gerne ville udvikle mig ledelsesmæssigt, men også fordi koncernen faktisk er det sted her i branchen, jeg synes, der har de fedeste programmer. Og så er det et ret lille sted, og det synes jeg er en fordel, fordi det er fedt at kende alle de mennesker, der arbejder på stedet. With every step we take, Kyoto to the bay, strolling so casually. We're different and the same, gave you another name, switch up the batteries. If you gave me a Mit job går ud på lige nu at tilrettelægge de her programmer, vi er i gang med at lave. Vi er i gang med at lave 6 programmer om ombygninger. Folk, der flytter ind i noget anderledes og sjovt, tit erhvervsbygninger, og bygger om. Så inden vi tager ud og optager, så laver vi et manus, og så er det mig, der tager ud og laver optagelserne, og er den, der ligesom siger, nu skal I gøre sådan, nu skal I stå her, og husk at spørge ind til det her, og sådan holder den lidt i hånden. Men det er jo sådan, når man er tilrettelægger, så bliver man ansat for en periode, så jeg har været her nok i 3 år eller sådan noget, men det har været kun i perioder. Så har jeg også været andre steder i mellemtiden. Det at caste, det er jo kan man sige, det, der sker efter man har fundet på en idé og fået den solgt til en kanal, en tv-kanal, så er en stor del af det at finde de medvirkende. Og der er det nødvendigt tit at have en caster på, der ligesom finder de her medvirkende, og finder ud af, om der overhovedet er hold i, at kan det lade sig gøre at finde nogen, der vil medvirke, for eksempel hvis det nu handler om porno, som det har gjort her for nylig. Kan man finde nogen, som vil medvirke i et program, hvor man skal møde en kendt pornostjerne, eller altså det er sådan det der med at se om ideen har om der er bund i ideen, om der er medvirkende, der har lyst til at være på tv og fortælle om de her ting, som ligesom er ideens præmis. Og der
der sidder man så og caster, og det kan være utrolig nemt, og det kan også være utrolig svært. Altså, jeg har siddet og castet på et program om slankekur, og der var der rigtig mange, der gerne ville medvirke. Overraskende nok. Og så har jeg siddet og castet til et program om familier, der skal følges i deres dagligdag med kameraer over hele huset. Og det var rigtig svært også at finde den rigtige familie, som var spændende og sammensat nok til, at det var interessant at følge. Så det kan være meget forskelligt, men det er rigtig vigtigt at finde de her medvirkende, som er gode på tv og som har lyst. Så det er også en vigtig del af produktionen. My lover's got humor. She's the giggle at a funeral. Knows everybody's disapproval. I should have worshipped her.